Så er der bede. Nu ser vi, om vi får den. Den er god nok. Den er der. Det er en fin fisk. Prøv at se, Leo. Kom og se, drengen. Nu vil vi se, hvad vi har fanget her. Ja. Leo. Og Frej. Det er en god fisk. Hvor er den? Den kommer her. Kan I se? Frej. Den er altså en meget god størrelse, tror jeg. Den kæmper i hvert fald godt. Jeg tror, det er en lille karp. Nu kommer den, Leo. Vi skal lige køre den træt, ikke? Nu trækker den lige ud. Kan I høre, den trækker lige ud? Ja, den skal nok komme. Den skal nok komme. Prøv at se. Der kommer den. Ja, vi skal lige køre den træt, fordi den... Nej, den er ikke røget af endnu. Lige pludselig bliver den sådan lidt træt, ikke? Ja, den kommer nu. En karpe. En karpe? Altså, er det en slags fisk? Ja, det er en slags fisk, ja. Den vil ikke op, kan du se det? Den kommer nu? Ja, vi skal lige have fat i den. Det er fordi, den skal lige være træt. Den er super frisk lige nu. Du kan se, den vil da i hvert fald ikke op, vel? Vi så den helt træt. Den begynder at blive træt, ikke? Nu se, den kæmper bare løs, ikke? Men den kommer ikke. Jo, vi skal nok få den. Ja, kommer. Vent der. Flyt jer. Kan du tage stangen, Frej? Ja. Og så følge med mig, stille og roligt. Kommer du med her, løfter stangen lidt op. Kom. Så lige inden vi gør mere her, så skal vi lige have lidt vand i spanden. Så går du med mig. Pas på, Leo. Gå væk. Godt, Leo. Okay, Leo. Nu tager vi den lige herned. Er det ikke så fisken kan overleve? Jo, vi skal også lige finde en tang og have krogen ud, ikke? Det var da en fin stang, eller fin fisk, hva'? Den er levende endnu. Ja, det er den nemlig. Skal jeg lige finde en tang? Prøv at se, drenge. Nu skal vi have krogen ud her. Nej, skal vi ikke sige, at det her er Minecraft lige nu? Skal vi? Er det der? Det er en tang til at tage krogen ud. Hvis vi kan. Den er grøn, fisken. Er den grøn? Den er da flot, synes jeg. Altså, øjnene er lidt mærkelige. Er det det? Ja. Den er skæg, prøv at se, Leo. Den er skæg. Så kom den ud. Skal vi lige prøve at se, om vi kan holde den her? Ej, den ser ulækker ud i munden. Kan du se den? Den ser mega ulækker ud inde i munden. Ja, den er da flot. Er den ikke? Den skinner. Ja, kan du se det? Skal den ikke noget spændende? Vil du prøve at holde den? Nej, det er de heller ikke så godt af. Vi sætter den ned igen her. Sådan der. Skal vi lige have den op på højkant? Ja. Jeg går og rækker den ud af, far. Ja. Her er den. Far, vil du være jer færdig?